På Lindab der tænker vi grønt, og vi arbejder på at forenkle byggeriet og drive det i en mere bæredygtig retning. Den her filosofi har vi forankret i det, vi kalder good thinking, hvor vi netop tager ansvaret for at drive det i den bæredygtige retning. Bæredygtigheden kommer især i spil på tværs af alle produkterne, fordi vi producerer primært i stål, hvilket er en af de få materialer i verden, der kan genanvendes igen og igen, uden at materialets egenskaber det forringes. Når produktet er udtjent, der er vores porte for eksempel 98% genanvendelige og bidrager således også til den cirkulære økonomi. Når vi tænker på forenkling af byggeriet, så prøver vi at tænke det ind i alle byggeriets faser. Lige fra de første streger til værktøjer med BIM-objekter, men også helt ud til montagen ved den enkelte håndværker, hvor det skal være nemt at have med vores produkter at gøre. Kigger vi på vores porte, så har vi en meget interessant miljøprofil. Vi er produceret af stål, som er genanvendeligt, men specielt kernemateriale, der udleder vi 50% mindre CO2 ved produktionen. Vi har til med fået vores porte EPD-certificeret, som gør dem velegnet til bæredygtig byggeri. Og vi producerer i Danmark ved hjælp af vindmøller og grøn energi, så miljøprofilen den er meget positiv.